Hvordan mener ministeren, at den stigende økonomiske ulighed og øget fattigdom, som følge af regeringspolitik, påvirker folk på kanten af samfundet? Minister. Tak for spørgsmålet. Jeg vil gerne som det første afvise den påstand, der ligger i spørgsmålet om, at der skulle være blevet flere fattige på grund af regeringspolitik. Jeg mener slet ikke, at man kan gøre det op på den måde. Der er mange flere facetter ved fattigdom end blot forskel i indkomst. I øvrigt synes jeg, at det er paradoksalt, at den påstand skal komme fra formanden fra et parti, der ikke mener, der findes fattigdom i Danmark. Danmark er blandt et af de mest lige lande i verden. Vi har fri og lige adgang til uddannelse og sundhedsydelser for alle. Vi har et fint masket socialt sikkerhedsnet, der kan gribe en, hvis livet spiller en uheldig kort på hånden. Det er det velfærdssamfund, som mit parti, Socialdemokratiet, gennem 150 år har gået forrest for at opbygge. Regeringen har skabt en række stærke resultater for vores velfærdssamfund, der har forbedret vilkårene for mange mennesker. Det er måske ikke alle tiltag, der mindsker indkomstforskellen målt i statistikken ved Gini-koefficienten, men de understøtter lighed i levevilkår, for eksempel i relation til uddannelse og sundhed. Aftalen om børnene først, en ny hjemløsreform, gratis tandbehandling til udsatte, minimumsnormeringer, ret til tidlig pension, et lavere loft over antal elever i de små klasser, blot for at nævne nogle få resultater. Det er vigtigt at tage med, når man taler om ulighed og levevilkår i Danmark. Det viser også, at Gini er for snævert et mål til at måle uligheden i et samfund. Og når man tager fat på et ulighedsproblem, f.eks. ulighed i sundhed, ved at øge tobaksafgifterne, ja, så kan det koste på den økonomiske ulighed. De stigende priser udgør en særskilt udfordring, og måske særligt for dem, som spørgeren kalder på kanten af samfundet. Her har regeringen sammen med Folketingets partier aftalt ekstra hjælp gennem varmechecken, et målrettet tiltag, så inflationen ikke forværres unødvendigt. Så er der selvfølgelig eksisterende ordninger som varmetillæg til pensionister, hjælp til de ekstraordinære høje udgifter for kontanthjælpsmodtagere. Vi holder med andre ord hånden under de svageste i samfundet, samtidig med at vi fører en balanceret finanspolitik. Men jeg må bare sige, som også statsministeren gjorde til spørgeren i sidste uge, vi først og fremmest optaget af at få folk i arbejde. Det er det bedste værn mod fattigdom og afsavn, og det kan vi jo så også konstatere, at det er gået rigtig godt de senere år. Ja, tak for det. Det er jo sådan set ikke mine påstande, som ministeren skal forholde sig til, om ministeren er enig i. Det er Finansministeriets beregninger. Finansministeriets beregninger viser, at regeringspolitik har gjort alle indkomstgrupper i Danmark fattigere, undtagen de næstrigeste danskere, altså dem i Whiskybæltet. Og Finansministeriets politik viser, at det har øget uligheden, og dem, der er fattige, eller dem, der har de mindste indkomster, de er blevet endnu fattigere som følge af regeringspolitik. Og det kommer jo i forlængelse af, at Socialdemokratiet i årevis, inklusiv ministeren, både før ministeren blev ministeren og efter ministeren er blevet minister, har talt om, at børnefattigdom er et stort problem, at fattigdom er et stort problem i Danmark, og det var en af grundene til, at vi skulle have med den borgerlige regering, det var for at gøre op med fattigdom, og så har man øget fattigdommen hos dem, der har små indkomster. Men de har færre penge til rådighed. Og jeg snakker ikke nødvendigvis om kassedamen i Netto. Altså jeg snakker om nogle af de mennesker, som særligt ministeren er ansvar for, socialt udsatte borgere i Danmark, der har rigeligt at kæmpe med i dagligdagen, de oplever øget fattigdom som følge af regeringspolitik ifølge Finansministeriet. Det er ikke min påstand. Og jeg har sådan set bare to spørgsmål til ministeren. Det ene det er, hvordan påvirker det de socialt udsatte i Danmark, at de er blevet fattigere som følge af regeringspolitik? Er det ministerens påstand, at det er ligegyldigt, at de er blevet fattigere? Og det næste spørgsmål er, jeg kan forstå, at det også handler om de øgede tobaksafgifter. Altså mener ministeren i ramme alvor, at hvis man er socialt udsat, man er måske stofmisbruger, man er hjemløs, man har psykiske udfordringer, så er det vigtigste, at man bliver notchet og får en økonomisk straf, så man kan stoppe med at ryge, så man lige kan tage sig sammen. Er det sådan, det skal forstås, at det er regerings socialpolitik, det er, vi skal bare straffe rygerne, og så har vi virkelig gjort noget godt for de socialt udsatte i Danmark? Minister? Ja, der er jo mange spændende greb i spørgerens spørgsmål, hvor tingene bliver vendt på hovedet, men i virkeligheden synes jeg, det der står mest centralt tilbage, er, at spørgeren får jo selv afsløret, at den her diskussion om, hvordan vi bedst hjælper dem, der er på kanten af vores samfund, de mest udsatte, de mest sårbare, ikke kan reduceres til et enkelt mål, om det så er Gini-koefficienten eller hvad det er, et enkelt tal. Hvis vi snakker om den hjemløse, udsatte, psykisk syge stofmisbruger, ja, så har det der en kæmpe betydning, at den her regering faktisk har indgået en meget stor aftale i efteråret, som omlægger hele hjemløseindsatsen, som investerer over 1 milliard kroner i, der kan komme boliger til målgruppen og sikre en ordentlig social indsats. Her er Alice Vandersen. Jeg er sikker på, at ministeren og regeringen har gjort nogle gode ting for socialt udsatte. Det er bare ikke det, vi drøfter her i dag. Det, vi drøfter, det er, hvordan påvirker det socialt udsatte, som ministeren brænder for og har ansvar for, at regeringspolitik har mindsket deres disponible indkomst og gjort dem fattigere. Har det gjort deres liv bedre, at de er blevet fattigere? Har det gjort det dårligere, eller er det fløjtende ligegyldigt, at de er blevet fattigere?
Minister. Men jeg bliver nødt til at gentage, hvad jeg også sagde før, at vi kan ikke reducere diskussionen om ulighed, om livsvilkår og afsavn til et enkelt beløb, til en ydelsesdiskussion, hvis det er det, som spørgeren for Liberal Alliance sigter til. Det handler jo om ganske mange andre ting, og derfor betyder det noget, om man for eksempel laver en aftale om børnene først, og sikrer, at vi hjælper de mest udsatte børn tidligere, så de ikke ender som udsatte voksne på bunden af samfundet. At vi laver en ambitiøs hjemløse aftale, hvor vi faktisk er villige til at investere i, at der er boliger, der er til at betale, tak. Osv. Herre Alex Vanopslagh, sidste spørgsmål. Værsgo. Nu læser jeg højt for en pressemeddelelse, da regeringen kom til, den nuværende regering. Efter 4 år med borgerlige regeringer, hvor børnefattigdom er steget markant, har vi brug for at forvente udviklingen. I har så forværret udviklingen. De, som I påstod var i fattigdom, har mindre til rådighed til sig selv, ifølge finansministeren. Og jeg er da enig i, at det ikke er det eneste, der betyder noget. Det er noget, I særligt har fokuseret på, men jeg beder bare ministeren om, jeg ved godt, at ministeren kom til at svare udenom for tredje gang, men jeg vil prøve alligevel at se, om ministeren kan svare på, har det en betydning for socialt udsatte mennesker, at de som følge af regeringspolitik har færre penge i deres dagligdag, at de har øget fattigdom, eller er det ligegyldigt, at regeringen har gjort dem fattigere? Så får du svar fra ministeren. Værsgo. Men igen synes jeg jo, at spørgsmålet viser, at man ikke kan diskutere det her i sådan et abstrakt teoretisk tomrum, fordi når vi kigger på antallet af børn, som har forældre på kontanthjælp uden for arbejdsmarkedet. Det er nogle af de børn, vi ved, der lider afsavn i Danmark i dag. Det anerkender jeg. Jeg er faktisk lidt i tvivl, om Liberal Alliance overhovedet anerkender, at der er børn i Danmark, der lider afsavn. Og nu må jeg jo ikke stille spørgsmål, men det, vi har vist en runde mere, så kan det jo være, at ordføreren vil komme ind på det der. Vi kan se, at antallet af børn med forældre på kontanthjælp er faldet med knap 50% i løbet af bare 5 år, og med en tredjedel, hvis jeg ikke tager fejl, tiden vi tog til. Og det er der noget, der betyder ganske meget for konkrete børn. Spørgsmålet er slut. Men vi fortsætter med spørgsmål til Social- og ældreministeren og fortsætter med hr. Alex Vanopslagh. Værsgo for oplæsning af spørgsmålet. Spørgsmålet lyder, hvordan vil ministeren håndtere udfordringerne med stigende fattigdom hos socialt udsatte som følge af regeringens økonomiske politik? Minister. Tak for spørgsmålet igen. Som jeg også sagde før, anerkender jeg ikke præmissen for spørgsmålet. Fattigdom og ulighed, det er mere end bare indkomstforskel. Og derfor vil jeg gerne indlede med at gentage, at for regeringen, så er den bedste vej ud af fattigdom, altså at man får sat arbejde, og derfor er det jo heller ikke ligegyldige tal, jeg refererede i den sidste runde af vores debat her på det tidligere spørgsmål. Det skal selvfølgelig være et rummeligt arbejdsmarked, hvor der er plads til, at også de mest socialt udsatte borgere samtidig kan få den nødvendige støtte, og derfor glæder det mig også, at regeringen sammen med jo blandet i høj grad Liberal Alliance har forlænget det sociale frikort med yderligere 2 år. Det betyder, at meget udsatte mennesker kan få glæde af et frikort også i 23 og 24. Vi kan jo se, at evalueringerne af ordningen viser, at det gør en forskel i den enkelte meget udsatte borgers liv og er til gavn for dem. Men når det er sagt, og tak for samarbejdet omkring det, så har vi jo også på andre områder taget hånd om socialt udsatte. Vi har taget historiske skridt i forhold til aftalen om børnene først, som styrker området med 750 millioner kroner varigt, så vi kan sørge for, at færre udsatte børn ender som udsatte voksne på bunden af vores samfund. Vi har indgået aftaler om markant omlægning af hjemløseindsatsen. Jeg var inde på det tidligere. Over 4.000 billige boliger til den målgruppe, der i dag ikke kan få den rette sociale hjælp, fordi man ikke har adgang til en bolig, der kan blive deres hjem. Det har vi understøttet med forskellige aftaler. Vi er i gang med at forhandle om et nyt ydelsessystem. Og så kommer alt det oveni, som vi har gjort for at sikre større lighed inden for vores sundhedsvæsen, inden for vores uddannelsessystem, inden for tilgang for eksempel fra ufaglærte til uddannelse, men jo også i arbejdslivets slutning med Arne-pension. Alt sammen for at kunne sørge for, at der er lige muligheder i vores land, og alt sammen noget, der i høj grad gavner de mennesker, som har mindst. Det samme gør vi jo lige nu i de forhandlinger, der står på omkring at hjælpe dem, der har sværest ved at få enderne til at mødes i lyset af de stigende udgifter i samfundet, og de forhandlinger pågår jo lige nu. Alex Vanopslagh. Jamen, lad mig starte med at kvittere og sige selv tak for samarbejdet om det sociale frikort. Det ved ministeren er et område, som jeg også brænder for. Det var jo noget, som hr. Joachim B. Olsen var med til at bringe ind i Folketinget. Og jeg kom egentlig til at tænke på hr. Joachim B. Olsen allerede inden ministeren nævnte det sociale frikort, fordi ministeren lød faktisk egentlig lidt ligesom, det kunne lige så godt have været hr. Joachim B. Olsen, der stod her. Og så var det fru Astrid Krag, der stod, hvor jeg stod og sagde, uha, den borgerlige regering har sænket ydelserne til dem uden for arbejdsmarkedet, og så vil hr. Joachim B. Olsen sige, men det er jo ikke det, der er vigtigt. Det, der er vigtigt, er, at vi har forrykket folk fra arbejdsløshed til arbejde. Det er den største gave i livet og det bedste værn mod fattigdom. Præcis ligesom ministeren siger det nu, og jeg vil både give ministeren og hr. Joachim B. Olsen ret i det. Men man bliver bare nødt til at kigge historisk på det,
Fordi da de blå havde magten, og vi sænkede ydelserne for at give en større tilskyndelse til at komme i arbejde, der lød argumentet fra fru Astrid Krag og alle fru Astrid Krags kollegaer, at det skabte fattigdom at sænke ydelserne. Og det var den økonomiske fattigdom, der var et problem. Og jeg kan bare forstå, hvis de borgerlige sænker ydelserne, sådan at man har færre penge i sin dagligdag, så er det fattigdom, der er et problem. Men hvis de røde øger skatter og afgifter, sådan at man tilsvarende skaber fattigdom, så er det lige meget, fordi der er nogle flere, der er kommet i arbejde. Er det sådan, det skal forstås? Minister? Nu skal man passe på med selvfølgelig at være meget sådan ultimativ i sine konklusioner, når man taler under ministeransvar, men jeg tror faktisk alligevel aldrig nogensinde før, at jeg er blevet sammenlignet en til en med min gode kollega, her Ole Birke Olsen. En gang skulle være den første for alting, og det bliver så det her. Jeg har jo sådan set stor respekt for det samarbejde, vi har haft med Liberal Alliance omkring jo også andre socialpolitiske tiltag. Børnene først er jo et meget godt eksempel på et sted, hvor vi ideologisk er mødtes, fordi Liberal Alliance insisterer på, at barnet er til i sin egen ret. Det samme tror vi på fra regeringens side. Og så skal jeg nok få svaret på det andet, når jeg må sige noget igen for formanden. Alex Landerslag, værsgo. Det glæder vi os til. Og jeg synes da ikke, det er relevant at få svar på. Altså, om ministeren mener, at ministeren tog fejl, da man kritiserede regeringen, den tidligere blå regering, for at sænke ydelserne. Eller om det bare handler om, hvordan man gør folk fattige, hvis man gør det med skatter og afgifter, så er det helt ok. Det savner jeg svar på. Og så i tillæg til det, altså vi kan jo konstatere, at dem, der har mindst i Danmark, nu har endnu mindre på grund af regeringspolitik, det siger Finansministeriet. Er det egentlig noget, regeringen og ministeren vil gøre noget ved? Altså øge deres disponible indkomst, eller er det ikke noget, man vil gøre noget ved? Minister? For det første, til svar på spørgsmålet fra tidligere, som spørgeren var så sød at gentage, eller i hvert fald fortsætte nu, så viser det her igen, hvorfor vi ikke kan fokusere på et tal, et element, fordi der er også forskel på, hvad er det for en politik, man fører. Tror man, at lavere ydelser i sig selv for folk i beskæftigelse, eller tror man faktisk også, at vi har et ansvar for at føre en politik, hvor vi for eksempel, som den her regering har gjort, sikrer, at de ufaglærte eller dem med forældede uddannelser, der har brug for en uddannelse for at kunne komme ind og gøre en forskel på vores arbejdsmarked, for sig selv og for samfundet, at de kan tage en uddannelse på forhøjet dagpenge. Det har vi jo som et eksempel bare taget ansvar for, og derfor kan man jo ikke isolere det her til den her diskussion. Sidste spørgsmål. Jamen, det er jo egentlig det samme som før, i bund og grund. Mener ministeren, at det var forkert at kritisere de blå for at skabe fattigdom gennem lavere ydelser, og hvis ikke det var forkert, hvorfor er det så rigtigt at skabe fattigdom gennem højere afgifter? Det er Finansministeriets tal, jeg henviser til. Man kan komme med alle mulige floskler, men det ville da være rart, hvis det her på det 6. og sidste spørgsmål er en, der kom et svar på spørgsmålet. Minister? Men der er der en kæmpe stor forskel på, om man mener, at svaret er lavere ydelser, og så kommer folk i beskæftigelse, eller man faktisk vil føre en aktiv politik, hvor man ved at investere i uddannelse, løfter erhvervsuddannelserne, sikrer mulighed for at uddanne sig på forhøjet dagpenge, tager et fælles samfundsansvar for at sikre lige muligheder, er med til at understøtte, at folk kan komme i beskæftigelse. Og alle de andre eksempler, vi har været igennem her på, hvordan vi faktisk fører en politik, der løfter de mest socialt udsatte. Og så har vi slet ikke stadig diskussion om, hvem der vinder mest, hvis vi kan få gjort noget ved de store folkesygdomme som kræft og kol i forlængelse af tobaksforbruget. Tak. Spørgsmålet er slut. Tak til hr. Alex Vanopslagh.